Kemoterapi som behandling af kræft hos børn og unge. Kræft kan behandles på flere forskellige måder. Det kan både være med medicin, strålebehandling, operation eller en kombination af disse. I denne video vil vi forklare lidt om kemoterapi. Kemoterapi kan komme ind i kroppen på forskellige måder. Du kan få det gennem dit CVK eller port, direkte ind i blodet. Du kan få det som pille eller flydende medicin, enten i munden eller i sonden. Kemoterapi kan også gives ind i rygmarvsvæsken. Det foregår altid i fuld bedøvelse. Sidder din kræft i hjernen, vil kemoterapien nogle gange gives i et Ommaya-kateter. Her er en pose med kemoterapi, som gives i blodet gennem et CVK eller en port. Forestil dig, at der bor små kemovenner inde i posen. Når kemovennerne kommer ind i kroppen, har de rigtig meget fart på. De vil nemlig gerne spise kræftcellerne med det samme. Alle kemovennerne bruger briller, men de taber brillerne, fordi de har så meget fart på. Derfor kan de ikke se forskel på raske celler og kræftceller. Og det betyder, at de også kommer til at spise nogle af de raske celler i kroppen. Nogle af de raske celler, som kemovennerne kommer til at spise, er hårcellerne. Det er derfor, du taber håret. Nogle taber meget af håret, og andre taber alt håret. Måske også øjenvipper og øjenbryn. Både håret, øjenvipper og øjenbryn vil vokse ud igen, så snart du ikke længere får kemoterapi. Kemovennerne kommer også til at spise nogle af de celler, vi har i vores slimhinde. Vi har blandt andet slimhinde i vores mund, spiserør, mavesæk og tarm. Og denne slimhinde kan blive tynd og følsom. Nogle får derfor ondt i munden eller i maven. Kemovennerne spiser også blodcellerne, og derfor vil du få lavet blodprøver undervejs i behandlingen. Blodprøver kan laves med et stik i armen, men har du et CVK eller en port, laves de derfra. I blodprøverne kan vi se, hvor mange af de forskellige blodceller du har. Har du for få røde blodceller, vil du typisk være træt og måske svimmel, eller have susen for ørerne. Har du for få hvide blodceller, vil du nemmere kunne få en infektion, og derfor skal dine forældre holde øje med, om du får feber. Får du feber, skal du nemlig ind på hospitalet med en af dine forældre. Hvis du har for få blodplader, kan du få næseblod eller blå mærker. Inden du starter næste kemoterapi, laver vi blodprøver for at se, om din krop er klar til mere kemoterapi. Vi giver den højeste dosis af kemoterapi, som du kan tåle, som spiser flest syge kræftceller og samtidig ikke spiser for mange af de raske celler. For at lægen kan vide, hvor meget kemoterapi du skal have, skal du måles og vejes, hver gang vi skal bestille kemoterapi på hospitalets apotek. Der findes mange forskellige typer kemoterapi, og hvilken kemoterapi du skal have, kommer an på, hvilken type kræft du har. En behandling med kemoterapi kan tage alt fra få minutter til flere timer. Du behøver ikke at ligge i din seng, selvom du får kemoterapi. Nogle gange skal du blive på stuen i starten af en behandling og lave noget hyggeligt, mens du får medicinen. Det vil sygeplejersken fortælle dig, hvis du skal. Ellers kan du sagtens bevæge dig rundt, cykle en tur på gangene eller deltage i nogle af afdelingens aktiviteter. Ved nogle typer kemoterapi må man også forlade afdelingen og f.eks. gå i skolen. Du skal bare aftale det med din sygeplejerske. Har du spørgsmål, er du altid velkommen til at spørge personalet.